Den sti der, det er den, de kommer ned fra begge år. Så kommer de op dernede, og så går de lige herop og over grusvandet, og så ned i sø. De skal af i sø. Så svømmer de jo bare rundt her. Hvad er så problemet med det? Er det ikke hyggeligt at have bæver i sin sø? Nej. Hvorfor ikke? Og den er grim at have hår til. Jeg har den problem med de ødelægger for min buske, mit træ. Hvad synes du, man skal gøre så? Nu har du prøvet med hegn. Hvad synes du, man skal gøre med de her bæver nu? Gør. Send dem til København. Hvad er det for problemer, du oplever ved de her bæver? Og den er grim at hår til. Nej. Ja, det er helt bare en pind. Det er helt bare en pind. Send morvæsen til København. Kan du så ikke bare rydde op? Jeg skal ryge op af dem. Det må de gøre dem, der har stået dem ud.